Spiller pengene, så kommer gidslen herhen. Vi kan få... Jeg skal se gidslet, før jeg kan give nogle penge. Kølling, kom. Den kommer lige om lidt. Der kommer vist nogle civile. Kølling, han kommer lige om lidt. Jeg tror også bare, at den Bentley deroppe, det er nogle sort eller nogle civile. Vi må håbe, der ikke sker noget. Kommer. Hallo, Olaf, hvis I kan hen bag dem, så blokker vi dem foran, og så tager vi dem alle sammen. Bare hold ved siden af dem. Se, gidslen, han er inde i den hvide, han har hvidt tøj på. Olaf løber ud i skoven. Kører han ved siden af. Okay, holder vi sådan af. Nej, vi forlader ikke bilerne. Nej, sender pengene nu. Så send pengene, og så bliver gæsten skudt, og det er lige nu. Ind i vinduet. Så I er en politibil og en Lambo? Altså, så I vil kun forhandle igennem politibil eller bilerne, okay? Ja, vi gider ikke ud. Jeg kan risikere at have en marksman sniper liggende 6 meter væk over der. I havde jo 4 sniper, så I kan ikke gøre noget jo. Jo, men hvis I kan stadigvæk have en sniper derovre, der ligger over på det bjerg derovre. Det gider vi ikke. I kan sgu kigge rundt omkring, I må gerne lige tjekke området, der er sgu ikke nogen. Jeg har ud af vinden så. Okay, jeg kommer over til gidslet i den blå bil her. Okay, det er jo. Okay, jeg tænker, vi snakker ordentligt om det her, så jeg har ikke noget våben frem, så skal du heller ikke have noget våben frem. Nej. Fuck yeah, man! User in your channel. Flygt, Gylling! Ja, fuck jer, I fucking idioter! Ja, man, du skal ikke tage ham, mand! Fuck ja. Er du okay, bror?